Stenhuggeren.dk i Sønderborg hjælper dig med at vælge den helt rigtige gravsten til den rigtige pris. Vi rådgiver om alle de spørgsmål, du måtte have, uden det koster dig ekstra. Vi fortæller om det store udvalg, vi tilbyder, og vi kan levere både nye sten og renoverede sten og tilføje på gamle. Alt arbejde udføres omhyggeligt på vores værksted, og du er meget velkommen til at kontakte os for yderligere information. Se eventuelt mere på stenhuggeren.dk, også om vores andre tilbud i Nordisk Granit, eller ring på telefon 29 13 08 78.